Velkommen til Dorte. Vi har haft om fotosyntesen og respiration, og formålet med det her forsøg, som vi har lavet, det er at få svar på følgende 3 spørgsmål. Hvor spørgsmål 1, det er, forbruger en grøn plante CO2, når der udsættes for lys? Spørgsmål 2, det er, forbruger eller danner en grøn plante CO2, når den ikke udsættes for lys? Og spørgsmål 3, det er, skal en grøn plante have lys for at lave fotosyntese? Planter i vand, de lever ligesom landplanter af lysets energi, altså lyset fra solen. Solens lysenergi får planterne til at danne glukose, og det gør de ud af CO2 og H2. Solens lysenergi bindes sammen med, som energi i planten i form af glukose. Planten kan bruge energien i glukosen til flere livsprocesser, eller bruge glukosen til vækst af planten, så den vokser. Yes, og altså en grøn plante, den laver selvfølgelig fotosyntese i sollys, og ellers laver den så respiration faktisk hele tiden, altså, og eventuelt sådan i mørke. Og vi har vores reaktionsligninger her for fotosyntese, det er, hvor det så også er afstemt, hvor det er 6H2O plus 6CO2, og så videre med C6H12O6 plus 6O2. Og så for respirationen, der er det så bare lidt omvendt, så det er C6H12O6 plus 6O2. Så kan vi videre med 6CO2 plus 6H2O, og så plus de 30 ATP, som så er energien. Ja, så har vi vores forsøg, som vi har lavet med de her, vand her. Jeg vil starte med det indledende forsøg, som ser ud som har her billede, at vi først bare havde noget vand med BCB. Ja, og det var bare sådan helt neutralt, og det, der var farven lyseblåt. Lyseblåt. Ja, men jeg får lige. Nå, det har jeg desværre ikke noget billede af. Men når der var vand kun med BCB, altså så var det en basisk. Og så hvis man tog vand med BTB i, som så er og ja, lige præcis. Og hvis man gjorde det, og så som man kan se på billedet her, at man puster luft ned i den, så hvis man putter luft ned i den, som man kan se på billedet her, så bliver den lidt grønlig på en måde, og så bliver den mere neutral. Ja, mere neutral, lige præcis. Vil du tage den sidste, Frederik? Den skal Den der. Nå. Og så prøvede vi tilbage også med vand med BTB, og så noget dansk vand også, hvor den så fik en, det var så skal gå tilbage til det første billede. Det kan jeg lige vise dig. Deroppe, ja. Så får den faktisk en lidt gulgrønlige farve der, og så vil det så være en sur lige præcis. syre. Og så vil nu gå videre til det rigtige forsøg, altså forsøg A og B. Vi kan starte med at lige vise de 3, vi lavede. A1, A2 og A3. Det var så med vandhanevand. Ja, i forsøg A lige præcis. Hvor vi vand uden plante, som vi kan se på A1, det er en lyseblå farve. Som man kan se her, er det lidt lyseblå farve. Og så med en vand med en plante i lys, altså det er den her A2, den viser en blå farve, og det gør den også i A3, og det var inden vi satte dem op i sollys. Og det vi forventede ved forsøgene, det kan du måske sige, Frederik? Ja, det var der med vand uden plante, der var den bare faktisk, det var bare sådan uden plante, der var der ingen på, og så inde hydrogen. Hvor så var der med vand med plante i lys, der vil så lave en fotosynteseprocessen, hvor den så afgiver CO2. Så den vil få den der blålige farve der. Og så med vand med plante i mørke, der vil den så lave respirationsprocessen, hvor den får den gullige farve, fordi den danner CO2, og så vil den så skabe flere H+'er. Ja, og så skal vi lige smutte videre til B'erne og forsøg B. Denne gang var det med dansk vand i stedet for normalt vand for en vandhane. Det vil Mathias lige fortælle lidt om. Ja. Det hjælper mig selvfølgelig. Jeg kan starte med at tage B1, og det er vand uden plante i, og der får vi farven lidt gul her. Det her, det er så det billede I ser her, det er forsøget efter. Og det i A1, B1, der forventer vi selvfølgelig, at vil farven være, når det er afsluttet forsøget, at den også vil være gul.
Vil du tage B2? B2, der har vi forventet, at den bliver blå. Og der bruger den fotosyntesen, fordi den står i lyset. Den har vi regnet med at blive blå. Så. Altså ja, det vil sige, igen der bruger den fotosyntese, og der vil den bruge CO2, men den vil faktisk afgive en H+. Lige præcis, og i B3, havde vi isoleret vores B3 ved at putte det her sølvpapir rundt om, og den har vi tænkt, at den vil blive gul, fordi den bruger den her respiration, og det vil så give, at den får flere H+. Og så lige til at runde vores forsøg, så vil Frederik lige fortælle om en lille fejlkilde, der er. Ja. I røget i soklen. Det er stadig scenen din, Frederik. Og det er jo de fejlkilder, vi havde, det var det der med, at planterne de faktisk rådnede, og når de får rådnet, så er det faktisk fordi, at de vil bruge noget O2 i stedet for at afgive noget CO2, tror jeg. Tak for den gang, Dorte.